Dette er historien bag Eva og Adam. Se, Adam, hele dette paradis er til dig og Eva. Nu skal du høre min dreng. Kan du se derovre? Det er Eva. Hende skal du dele paradiset med. Nu skal I høre. Hele paradiset er jeres, undtagen kundskabets træ. I skal vide, det er det eneste, I ikke må spise af. Ellers er alt jeres. Vi ses. I må hygge jer. Derefter hyggede Eva og Adam sig i det flotte paradis, indtil den ene dag noget frygteligt skete. I dør ikke af det, men Gud ved, at den dag I spiser af den, bliver jeres øjne åbent. Så I bliver som Gud og kan kende godt og ondt. Eva, spis af den. Ja, en lille bid skader vel ikke. Smag, Adam. Smag. Og det var så der, det gik op for Adam, at nu var det over. Gud skabte jorden derefter, og det var så der, de skulle være. Til kvinden sagde han, jeg vil gøre dit svangerskab plagsomt og pinefuldt. I smerte skal du føde børn. Du skal beære din mand, og han skal herske over dig. Og til Adam sagde han, fordi du lyttede til din kvinde og spiste af det træ, jeg forbød dig at spise af, skal jorden være forbandet for din skyld. Med møje skal du skaffe dig føden alle dine dage. Nu var det tid til Eva og Adam at komme til jorden og klare sig selv.